Velkommen til Gentoftes Splinternes nye operationsstuer, hvor vi, sygeplejerskerne, narkosesygeplejersker som mig, operationssygeplejerskerne og lægerne arbejder hver dag. Kom med. Jeg lukker lige døren efter os her. Det hele er smart og automatisk. Som I kan se, så skal man være moderne, have blå eller grøn hue på, sådan så man ikke taber nogle af sine skæld ned på patienterne. Når man er anæstesisygeplejerske, det hed i gamle dage narkosesygeplejerske, så er der nogen, der tror, at det er noget med narko. Ja, det har noget med narko at gøre, det fortæller jeg om senere. Men det vi skal er, vi skal holde øje med, at når patienten sover og bliver opereret, at så har de det godt. De er ikke døde, og de er ikke vågne. Midt imellem, de skal bare sove. Det gør vi på det her. Det er vores bedste ven i hele verden. Altså sådan en rigtig kammersyge, ikke? Der kan vi se alt på. Men det kræver, at man har en patient. Og jeg har fundet en patient. Er I klar til min patient? Det er Nina! Og patienten må godt vinke. Vi sætter Nina til vores apparat. Når nu vi skal have styr på Nina, mens hun sover og er ved at blive opereret. Jeg må ikke sige, hvad det er, vi opererer Nina for det er hemmeligt. Det er det altid. Man må aldrig som sygeplejerske fortælle, hvad det er, man laver med patienterne. Det er bare hemmeligt. Men vi skal vide, hvordan han har det. Så vi lægger sådan en her på. Og til børnene, der siger vi, det er en muskelmåler, og det er selvfølgelig løgn, for det er det ikke. Den måler blodtryk. Ned. Så tager vi blodtryk. Det venter vi lige med til det kommer ned. Så sætter vi klistermærker på Nina. Klistermærkerne kalder vi for spion-klistermærker, fordi vi kigger ind igennem klistermærkerne ind på Ninas hjerte. Og der er det, man skal huske, hvilken nogen skal sidde hvor. Den røde. Det her er et hjertestop, så jeg er lige nødt til at løbe. Hej Molly, jeg er sygeplejerske, og jeg arbejder sammen med din mor. Og hvad laver du? Jeg bedøver en hel masse mennesker en gang imellem, og så lærer jeg nogle andre at blive narkosesygeplejersker. Er det et godt job? Det er et rigtig sjovt job og meget udfordrende, og der er rigtig mange muligheder. Så er der et teenage-spørgsmål, jeg er nødt til at spørge om. Er det okay at have hat på hele dagen? Det vender man sig til. Sådan er det bare, og der er ikke så meget at gøre ved det. Hej, jeg hedder Thomas. Jeg er operationssygeplejerske. Hvad laver du, Thomas, når du er operationssygeplejerske? Lige nu der sidder jeg og assisterer lægen til en operation. Vi holder styr på servietter og instrumenter og sørger for, at alle apparaterne de virker. Og sikrer også, at det er en rigtig patient, der bliver opereret. Og i hele taget er en del af det team, der passer på patienten under operationen. Kan du godt lide at være sygeplejerske? Ja, jeg elsker det. Jeg har ikke fortrudt. Det var, selvom jeg ikke er så mange mænd. Der er kun mænd jo i sygeplejen. Næsten kun mænd. Godt. Tak skal du have, Thomas. Jeg er glad for, at vi må se, hvad du laver på en almindelig arbejdsdag. Det var så lidt. Tak. Og jeg hedder så Arne, og er også sygeplejerske, og i dag er jeg grønt tøj, fordi at jeg skal nemlig til Camp Bastion her senere i næste år. Og, hvor ligger Camp Bastion hen? Det ligger nede i Afghanistan. Det ligger i Afghanistan, og skal være dernede 10 uger med kirurgteamet nummer 3. Og det bliver enormt spændende. Og, hvad skal I lave? Hvad skal du lave som sygeplejerske i Camp Bastion? Jeg er operationssygeplejerske, så det er sådan lidt specialiseret. Jeg står og er med til at lave operationerne nede i den anden ende af, hvor anæstesien står. Så det er simpelthen mig og en kirurg, der står og samler knoglerne sammen, når det er, at de går i stykker på en eller anden plan. Og så på soldaterne sætter vi dem sammen og sætter en skinne på og nogle skruer, og så sidder det sammen. Ikke? Godt. Er du glad for at være sygeplejerske? Meget. Det er et super godt erhverv. Selvom det er meget kvindeorienteret, så er det faktisk utroligt spændende at være mandlig sygeplejerske, og ja, det er faktisk rigtig spændende. Jeg hedder Jes, jeg er sygeplejerske, og jeg arbejder til daglig med at dele ilt ud til patienter, som er derhjemme, fordi de har problemer med at trække vejret. Det er det, man kalder kold patient. Men lige nu, og grunden til at jeg står på militærbilen, det er fordi jeg har været med op og bedøve grise. Så da jeg arbejdede som sygeplejerske, der var jeg en god sygeplejerske, det vil sige, at jeg hjælper med at få folk til at sove, når de skal opereres. Er du glad for at være sygeplejerske? Ja, det er en pragtfuld uddannelse. Jeg bruger den hver eneste dag, også selvom jeg ikke lige arbejder inde på sygehuset. Så har jeg det altid med mig. Det er det, der sker. Det var et hjertestop. Når der er et hjertestop, så skal vi løbe til det.
så ringer den her som hysterisk hyæne, og så man ikke kan undgå at høre den. Det vi gør, når vi kommer frem, er selvfølgelig, at vi giver hjertemassage. Det foregår sådan her. Og det skal man kunne. Det skal I også kunne, unger. Det skal alle mennesker kunne. Og så sørger man så for, at folk overlever. Det er hele pointen. Nå, men nu har vi fået sat Nina til. Så nu kan vi følge med og se, om hun har det hjerteslag, vi gerne vil have. Om det slår på den rigtige måde. Og om hun i det øvrigt har det godt. Om hun er stresset, om hun er bange for at blive bedøvet, eller hvad hun er. Vi kigger herover. Ups. Der. 79 slag i minuttet. Det er vi tilfredse med. Så vil vi godt lige vide, om hun også får den luft, hun skal have. Så stikker vi sådan en her på fingeren. Nina, kom min finger. Dut. Og så kommer der en streg hernede på den her linje. Lige om lidt. Starter vi lige her lidt stille og roligt. Der. Og så skriver den et tal herude, og det tal skal gerne være over 97. Hops, det var 100. Det kan ikke blive bedre. Nina er i god stand. Det er bedre end en brugt bil, det her. Det er virkelig godt. Og Nina, hvis du gør sådan her med fingeren, så kan man tegne sin egen kurve. Meget flot, Nina. Prøv igen. Yeah. Når vi så skal i gang med at bedøve Nina, så er vi nødt til at give hende noget at falde i søvn på. Der gør man det, at man stikker i Nina. Det tror jeg ikke, Nina er med på. Så det er vi nok nødt til lige at sige, at vi har snydt lidt. Men jeg viser, hvordan vi ville have gjort, hvis nu det var rigtigt. Så gør vi det. Her har vi en venflon, hedder det. Det er en nål. Nålen er inde i et plastikrør. Nål, plastikrør. Så det man gør er, at man stikker Nina med nålen. Sådan her. Ind i huden. Jeg skal nok lade være at gøre det. Og når man så er inde i huden og inde i blodåren, så trækker man nålen ud. Bum! Så der kun er et plastikrør tilbage. Det lader man sidde der. Nu sætter vi den lige fast, til vi lader som om vi har et rigtigt. Ja. Saltvand, det skal der til. Når man bliver lagt til at sove, så får man saltvand med medicin i. Det her er bare saltvand. Det sætter vi til den her nål, vi har lagt i Nina. Sådan der. Og så følg med her. Så tæller vi for den her op. Så kig på kammeret her. Og det løber så bare lige ind i Nina. Sådan. Så Nina, hun bliver helt kold af alt det saltvand. Når vi så skal have hende til at sove, så bruger vi det her hvide stof. Der er nogen, der tror, det er mælk. Det er det ikke. Det er et stof, der hedder propofol, og det er det, Michael Jackson døde af. Da-da-da-da! Nina kommer ikke til at dø. Hun skal kun sove. Så derfor får hun ikke alt sammen på en gang. Michael Jackson, propofol. Yes. Propper vi det her i. Og siger vi, Nina, kan du sove godt? Kan du sove godt? Bedøver du Nina? Kan du sove godt? Ja. Ja. Vi ses, når operationen er færdig. Ja, ikke vi også? ses. Yes. Godnat. Så sover Nina. Hun har fået sin medicin. Så gør jeg det, at jeg sørger for, at Nina får noget luft. Hun kan jo ikke selv trække vejret længere. Det kan man ikke, når man er bedøvet. Så derfor så lægger jeg en maske på Nina. Og der er bare ild i. Og så længe hun selv trækker vejret, pust ud. Træk på vejret der. Så får hun herovre på skærmen, så kan jeg se, nu får hun luft. Laver hun en kurve her. Det betyder, at Nina får luft. Så er vi glade. Hun er ikke død endnu. Nu sover Nina, og når Nina sover, så skal hun have sneen hernede i halsen. Og den skal ned og ligge, sådan at hun får luft, ligegyldigt hvad der sker. Følg med. Så åbner man munden på Nina. Og så propper man den ind, og så lægger man den derned. Så trækker den vejret, eller så ligger den, så Ninas vejr kan blive trukket igennem den. Når så man sover, så kan man måle, hvor meget man sover. Og man sover lige under overfladen, så man kan sige, Nina, vågn op, så vågner hun. Eller om hun sover, så du slet ikke kan vække hende. Der kan vi blandt andet bruge blodtrykket. Sådan der, det puster vi op. Så vi kan se, hvad Ninas blodtryk er. Det kommer til at stå her i en rød boks.
Og når jeg kan se, om hun har højt eller lavt blodtryk, så ved jeg, hvor godt hun sover. Det er højt Ninas blodtryk, for den puster op 2 gange. 124 over 69. Det siger vi 125 over 70, ikke? Det er rigtig flot. Nina kunne ikke være mere rask, end hun er. Det er perfekt. Hvis nu det her tal havde været 60 over 20, så havde jeg haft et problem, fordi så sov hun så dybt, så jeg måske havde svært ved at vække hende. Så det gælder om at holde blodtrykket sådan rimeligt oppe, men heller ikke så højt oppe, som man tror, at Nina i virkeligheden er vågen. Det er det, der er kunsten, når man er narkosesygeplejerske. Når man har taget en uddannelse til narkosesygeplejerske, så regner folk med, at man kan huske alt i hele verden. Det kan man ikke, men man skal prøve. For eksempel skal man vide alt om alt medicin, man giver. Og det er alt. Så lad os starte med en ende og se på, hvad vi har i kassen. Det første stof, thiopental. Det er det stof, man bruger i USA til at slå folk ihjel på dødsgangen. Så blander man det her med saltvand, så giver man dem det, og så vågner de aldrig mere. Det jeg gør er, jeg blander det med saltvand, men så giver jeg ikke det hele. Så giver jeg kun lidt af det, så kan man nøjes med at falde i søvn af det. Thiopental, et rigtig godt stof, super godt at falde i søvn på. Og her, vores allesammens favorit, Propofol, Michael Jackson-stoffet, som vi elsker, og vi bruger hver eneste dag. Michael Jackson brugte det også, men det gør han så ikke mere, fordi han brugte lidt for meget af det. Så et godt stof, men man skal også passe på det. Det var medicinskabet. Operationen er færdig, og nu skal vi vække Nina. Nina? Nina? Er du vågen? Ja, det tror jeg så nok, hun er. Det var godt. Har du sovet godt? Ja. Har du ondt nogle steder? Nej. Har du kvalme? Lidt. Lidt. Må vi hellere få en brækpose. Men nu har du klaret det så godt, Nina. Og som alle andre små børn, nu er du et stort barn, men små børn, de får en Thea, hvis de er en pige, og en Theo, hvis de er en dreng. Så her kommer Thea. Og Thea, hun passer på dig. Sådan der. Nå, her er så et andet sted, man kan arbejde, når man er sygeplejerske. Kan I gætte, hvor vi er henne? Og I får 5 gæt. Nej, det gør I ikke. I får ikke nogen gæt, fordi det er rigtig let. Det er nemlig Tivoli i København. Sådan der. Jeg vender lige rundt. Ja, der. Tivoli i København har en sygeplejerske. Det er mig. Det betyder, at når nogen slår sig, falder ned af noget, skraver huden, får hovedpine, babler, får hjertestop, noget andet, så ringer man efter mig på den her. Eller hvis nogle teenager har drukket for meget, det sker jo, så kommer de også over til mig, så ser jeg lige på dem. Så det kan man også, når man er sygeplejerske. Tivoli, det er slet ikke så tosset. Måske er det noget for dig. Hej.